Ja, det er fint det der. Det er meget rart at være ude i naturen, frem for bare at være inde i en sportshal, synes jeg. Men man skal lige vente sig til det lidt mere rolige omgivelse. Jeg synes, det er et fantastisk sted. Man kan se skoven langt væk. Det er helt andet miljø for os at være i. Vi plejer egentlig at være i et miljø, hvor det er tempofuldt. Og der er mål efter mål efter mål. Det her er stille og roligt, men ingen tvivl om, at der naverne er størst her på banen. Altså, på banen der kan vi jo bare lukke ting ude, men her der er simpelthen ikke råd til de her småfejl. Det kommer til at koste dyrt i hvert fald. Og hvis der bare er lidt slinger i vandet, altså, eller folk bliver snakket for højt, eller man er håndboldbanen, så er det egentlig bare spillet, der kører derudad. Og det her det er noget andet, så jeg tænker, det må være meget hårdt at være. Pode ir.